Velkommen alle YouTube-seere. Jeg ved ikke godt, jeg er syg, men jeg skal tage det udenfor. Ej, man kan se min krop. Man kan ikke se min arm. Ja, det kunne man. Nå, men det her, det er hvor jeg skal bygge en hus over i det der træ. Så nu vil jeg lige klatre op. Altså, jeg klatrer op i min bro, men jeg kan også klatre op deroppe. Det er bare nemmere at klatre op her, men vi kan sagtens klatre op her, fordi det tror jeg nok er bedst, når jeg har min mobil på mig. Jeg kører med mobil. Det er sgu det eneste, jeg har lige indtil videre. Jeg får snart en ny. Au. Og jeg ved godt, jeg lider af HTT. Men der er sgu nogle satans pigge heroppe. Har jeg lige fundet ud af. Så er vi så oppe i træet, jo, som I kan se. Og en dejlig solskin. Her til aften jo. Og jeg er i gang med at bygge tag her. Det skal være sådan en nederhul. Hvis I så, der var sådan en hul dernede. Altså, det er sådan lidt svært at gå. Men ja, det kan vi se, det var. Vi går lige ud på dronen. Det kunne være, den var nemmere, og jeg skal lige teste noget. For jeg har sat noget nyt her. Hvis I kan se den der pind, jeg bare er helt ned på. Der har jeg sat den. Okay, vi bliver bare her og går. Ui. Ui. Okay, au. Det er det hæslige fredag. Jeg får en sige, at det skal være mit udkigstårn. Min lillebror får sådan et legehus herinde i også skov. En yndig skov. Og så huset herovre. Jeg lyder altså ikke helt normalt. Det er så fordi, han har sådan ondt i maven. Og det her træ, det er også ved at blomstre. Hvis I kan se den. Min telefon blænder mig. Jeg lavede et eller andet heroppe. Jeg ved ikke lige, hvad det var. Så den er bare ikke. Jeg har selvfølgelig været heroppe før. Men så var jeg ikke mere sådan. Jeg var kun dernede, men der så det ikke sådan her ud. Ej, se mine fine sko. Ej, det er ikke nye. Men det er altså min have, der jeg har. Altså, så har vi sådan lidt skoven her. Og så ligger sådan en traktor der, og gyldetangen, så det faktisk det sinker nogle gange. Jeg skal finde en ny nedvej. Jeg ved bare ikke, hvordan. Den her, den er godt nok irriterende. Au, så røg en helt ned. Nej, en bambus. Det er en bambuspind. Den kan også lige komme ned. Den sidder fast. Ej, se det. Der er noget der. Okay. Okay. Nu er på broen igen. Ah! Jeg vil tage min mobil. Jeg er ved at hoppe i en skov, ting. Nå, den gider jeg ikke røve. Den er skorsen. Ej, jeg fandt en stok. Så skal det gamle damer stille. Nå, men jeg skal lige se. Ej, min bambuspind. Okay, jeg er nødt til at holde med den anden hånd. Ellers kan jeg ikke det her. Skal vi finde. Skal vi kigge på den der to? Den her gren. Og den der gren. Jeg kan nok ikke se det, men jeg viser det bagefter, hvis den knækkede. Ej, der er kun lidt. Kan I se det? Den kan I ikke nok. Lige før der knækkede det sådan. Vi kan også knække et eller andet. Og det ved jeg ikke til. Jeg skal kigge lidt rundt i min have. Det er sådan en stor have her. Og et rigtig stort træ. Og jeg kan godt lige sidde deroppe. Jeg kan bare klatre helt op, for jeg har højdeskræk. Sådan rigtig. Og der er lidt står en grød. Ja, men det er sådan lidt en underlig skov. Ja, nu går vi så gennem en have her. Vi kan godt gå udenom. Der er sådan nogle buske her. Jeg synes i hvert fald, det ser rigtig flot ud. Der er i gang med at komme blomster op, som I kan se her.
Jeg husker ikke lige, hvad for nogle blomster det er. Men det er nogle blomster. Og så har jeg bambusvindene. Den kan jeg godt lide. Rigtig godt lide. Og så har vi en lille blomst, og vi har flere blomster andre steder. Og den kan jeg rigtig godt lide. Det er så marken. Vi har sådan brød lige ved siden af en mark. Og det der træ her, hvor der står næsten nedenunder for, det er jeres æbletræ, der var ikke i gang med at komme noget. Og det der ved ikke. Og så har vi det her træ, der er helt ensom herovre. Det er vores pæretræ. Kan I se det nu? Det krammer lige. Det skal også have noget kær. Det er vi nødt til. Det der kommer I til at se lige om lidt. Og det oppe ved det første vindue øverst, der bor min mindste storesøster. Det næste, der bor min anden storesøster. Den første, den mindste af dem, hun er 14 år, og den anden, den er 16 år så. Og jeg fylder sgu 13 år. Og hun er den første, hun fylder, 15 år. Derinde har vi morfars værelse. Jeg kan ikke rigtig se det. Og det er sådan lidt rodet have, fordi vi er i gang med at rode op her i jeres have. Vi bor lige ved siden af sådan 2-3 vindmøller. Herinde er min lillebrors værelse. Altså, jeg har en lillebror, 2 storesøstre, og så er der mig, og så min mor og far. Ja. Så det er sådan lidt så lille bold. Ja. Og derinde er badeværelset, man kan godt nok ikke se igennem. Det kan jeg lidt. Det kan jeg ikke. Og herinde har vi også computerrum. Computeren er bare lige flyttet, fordi jeg har set film i dag. Og så er der den masse tøj, fordi vi vasker tøj den. Og herinde er også køkken, og derinde lidt rundt med. Det kan vi se herhen fra. Ja, og det er så lige den her store have. Vi har fået en ny øjne op. Der er sådan nogle her. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder, dem her. Den var sådan op. Det er sådan lidt af hvert. Så står der det der skur over til det der gyldetanksting, hvor der kører traktor. Og det er fandme store. Vi bor ude på landet, vi bor ikke på en bondegård. Det er det, jeg hader, fordi jeg elsker bondegård. Og der har vi sportssted. Og der er garagen. Og så er der sådan lidt blomster rundt omkring. Og det er også 2 biler. Og så er vi i gang med at plante noget over de der lille tingester. Den her laver en mad. Og derovre ved det andet vindue, som I måske ikke lidt kan se, derinde var der hvor vi spiser. Og så har vi så gangen. Der står min lillebror ind til, ham gider vi ikke at se på. Og vi har også stuen. Og det er op til mit værelse. Der I kan se, der er åbent deroppe. Derinde er mit værelse. Og herinde har vi en hel masse snoller og sådan noget. Der er kameller. Herinde har vi så stuen. Og der kommer sådan en bil, jeg hader, når der kommer biler. Men herinde har vi stuen. Man kan se en lille traktor derovre. Kan ikke se. Men han har en traktor her. Hvad, Gustav? Jeg er lige i gang med at filme ind til YouTube. Skal du sige hej til YouTube-menneskerne? Ja. Sig hej og vink. Hej. Ja, jeg er i gang med at vise dem huset lidt af hvert. Hvor det er, og det er jo så 2 biler. Det er der, hvor de er i gang med at plante noget. Og så har vi i gang med at sætte et hegn. Det kan I lige komme her og se. Jeg ved ikke, om det er tørt. Ja, det er det. Det er også hegn. Ja, nu kommer det også ud på YouTube-brugeren her. Nu har der. Og så har vi sådan en brønd, og jeg elsker den brønd der. Jeg synes så det er dejligt, fordi man kan heller ikke falde ned. Der er sådan noget gitter. Jeg vil ikke lige stå så meget tæt på den, fordi så tager jeg min mobil. Og noget af det, jeg synes, der er sjovt, der har ligget sådan en telefon herude, lige siden vi flyttede ind. Så vi har sådan en helt gratis telefonbog. Ja, men så går vi ind i garagen nu. Men vi har altså ikke noget glas her. Så det var der skulle svømme. Herinde har vi også garage. Vi har altså kun nogle gange også biler. Og Gustav, lad være med at være så underlig.
Det der ved jeg ikke, hvad Augustus skal du gøre ved. Og vi har en hel masse underlige ting herinde. Og ja, det er bare en hel masse underlige ting, jeg kan bruge. Og så har vi min storsøsters scooter, den gemmer sig bag madrassen her. Ja, og i Sandhus, der havde vi en toilet i haven. Gustav, du larmer. De kan jo ikke høre mig. Nu fik jeg en besked. Kan I lige høre? Så har vi noget kridt her. Så har vi sådan en hel masse flasker, kan jeg se. Den vil jeg sgu godt have. Og det er en masse ting, jeg ikke ved hvad. Og den her, den er så fed. Den skyder. Bare en meget gammel en, der er ikke noget skyd i. Og så har vi reoler og sådan noget herude. Og så har vi sådan til en ting. Hvis der var nogle gæster, der skulle komme også. Det her nu, det er så også ikke årsten, men på en måde er det så. Altså vi har lavet huset. Det er sådan en der, man kan køre i. Kender ikke den. Og så har vi sådan en gyngestol. Gustav, lad være med larm så meget. Og så har vi sådan en gyngestol her. Vi er lige til Gustav gået. Sådan der. Så har vi sådan en gyngestol, den larmer godt nok bare. Og den går også ind i et eller andet. Så det er en masse ting, der ikke er oversæt. Og det er sådan en underlig ting, jeg ikke ved, hvad er. Det ved jeg faktisk ikke. Den har jeg nu ikke gå, fordi der gifte stoffer. Beskyttelsesret påbudt. Beskyttelseshandsker påbudt. Der er nu ikke gå. Og der er noget, jeg heller ikke gør. Gustav, lad være med at larme så meget. Vi går lige ud herfra, så Gustav ikke larmer så meget. Min far, han arbejder med Vesters, og min mor, hun arbejder med sim lægekørsel. Så ja. Ej, se, der er fugle. De er godt nok små, men man kan ikke se dem så godt. Men det var her, hvor jeg bor, og min lille hund derovre. Man kan se det hvide derovre. Det er så, og det er min lillebror. Men han skal ikke tage af, han er lidt underlig. Så når han kommer på kamera. Ej, Gustav, lad være! Du er fucking underlig. Og det er så mit hus, så farvel! Farvel!